smukt. Og min objective er grå, fordi den er op ovenpå, right? Hmm, hellere prøve at gå herind. Jeg kan ikke gøre ting her. Jeg står og leger med den her. Nej, simpelthen. Eller kan jeg også gå herind? Eller kan jeg? Eller kan jeg hide ved den der? Yeah, no, man. Hey, I'm on the platform. I'm trying to get. I left 45 minutes ago. No. Okay, videre. No, hold. Okay. Come on, man. Come on, man. Oh, jeg kommer op ovenpå. Coolio. Kan jeg ikke få en anden, tage en anden kaffe med mig, så jeg bare kan stå og drikke den hele tiden for at blende ind med mit miljø? Okay, hvad sker der herude? Nå, det var en anden måde at komme ind på, eller hvad? Ja, det var det. Det var nok lidt nemmere. Se, det skal jeg huske. Altid lige kig. Okay, jeg er derind. Der må være andre måder, jeg kan komme derind på. Der er aldrig kun én vej ind til et sted. Det tror jeg, vi er der allerede. Og det er jeg glad for, fordi sådan burde det Hitman være jo. Some kind of murder investigation. Already closed off all the tracks. Yeah, I'm pretty sure they can do that. They're the police. What do you want from me? Sådan. You know, it's my ass on the line down here. Og det er det bare. Platform B. Got it. Asshole. Kom nu. Ja, jeg var frygtelig lige, at han ville vende sig om eller sådan noget. Det kunne jeg ikke have. Nej. Hvad er platform B? Hvor er du henne? Men se, det er rimelig skræmmende, når at Assassin's Creed 3 bliver rost så meget, men selvfølgelig så kan man argumentere for, om folk roser det for sin stealth mechanics, selvom det har potentiale til at være et godt stealth-spil, men jeg synes allerede nu, at Absolution er et meget bedre spil til at håndtere crowd stealth. Oh, vent. Nu skal jeg lige... Nå, jeg skal over på den anden side. Goddammit. Hvordan gør jeg så lige det? Jeg bliver nødt til at gå derover, men der er aldrig kun én vej. Husk det. Op med de... Flok med at gå rundt med den her... Der er en bottle her, tror jeg ellers er. Hvordan fanden... Jeg tror, at jeg går tilbage i det der... Den der bygning, jeg var i før, så måske kan jeg komme ind på den måde. Sådan. jeg skal bare have den der and der. Godt være, jeg er en politimand, og jeg burde arbejde lige nu, men jeg skal bare have den anden der. Fuck, den bamse. En lille bamse, den skal fandme ikke nyde noget af. Okay. Jeg tænker lidt, hvis jeg kom derop, hænger det måske sammen med den der overgang over til B. Måske. Måske gør det. Nu må vi se. All trains are cancelled, hva'? Ikke hvis det står til mig. Overhovedet ikke, hvis det står til mig. Okay, vi må håbe ham der stadigvæk taler i telefonen, eller jeg lige kan lide mig forbi ham. Det vil være rimelig cool, jo. Okay, climb. Lav ham herop. Nå, han er... De er gået et andet sted. Ja, jeg vidste det. Hvad er han? Ja, det er den her klynge, jeg gemmer mig i. Det er mine kammerater der. Og jeg skal hen til den der maskine der. Jeg bare hen til den. Ja, det er fandme fedt. Og prøv at tænk på, jeg behøvede ikke engang mine... alle de her metoder, jeg har brugt. Jeg behøvede ikke engang min disguise. Det var bare lige for at være sikker. Det var mega fedt. Jeg er meget mere positiv over for spillet lige nu. Alt det der instinkt der, det tror jeg bare lige, jeg skal lade være med at kritisere så. Det så I også i går. Nå, det var godt.
Jeg tror bare, jeg skal lade være med at være så hård mod, når at når man egentlig ikke behøver at bruge det så ofte. Okay. 60 sekunder. Hvad fanden gør jeg så? Så noget pis. Hvis jeg nu kan... Jeg bliver nødt til at gå ombord her. Helt lidt... Hvad er der dernede? Og så du, okay. Voldsomt. Er det her? Nej, nej, okay. Goddammit, det var en maskine. Fuck! Okay, jeg kan gå ombord her. Så. Det skal være på den måde, fordi... Jeg blender jo bare ind med de andre. De skal, de går garanteret også ombord, når de ser toget kommer. Kom så. Kom så. Og det har vi bare. Ej, du fucker bare helvedes det lige nu, mester. Kom nu. Smukt, catch a ride, og det var lige hvad vi gjorde. Åh, oh, jeg er så meget mere positiv lige nu. Det var virkelig fedt. Jeg ved godt, det ikke var en traditionel Hitman mission, men lige der sidst, så begyndte den at inkorporere elementerne rigtig godt. Ja. Okay, okay. Unlocket meget her. What? Jeg er stadigvæk på specialist. Hvad er det for noget? Det er noget værre noget. Nå. Nå, jeg fik mere Michael. Objective complete. Det var bare det, jeg fik bonus for. Sådan noget pis. Åh, jeg kan skifte her. Okay, Burning Hotel. Der dræbte jeg ikke nogen, der klarede min objective. Der var ikke, ikke noget der. The library. Library, ja. Shangri-La. Ah, der bliver jeg nødt til at kvæle ind, ja. Og jeg bliver spottet. Ah, sådan noget pis. Noget pis, ja. Mm. Okay. Jeg ved ikke lige, skal vi tage den næste cutscene med? Ja, det kan vi lige skal. Kan vi lige skal godt... Infiltrator fik jeg igen. Fields of Joy, Death from Above. Tables have turned. Business is booming. Notebook fik jeg. Remote Explosive. Alt det der good stuff. Evidence. Ah, det skal jeg begynde at kigge efter mere. You are right. The arms dealer is after Victoria. I need to stop him before he gets too close. Man, he already too close. You want my advice? You take that girl and you run. I never did believe in running. Nej, det er rigtigt nok. Uday tidligere. According to my sources, girl is in Chicago. Me and the boys are leaving ASAP. I need you along to spearhead the operation. Are you in? Wade. I heard you. You want me to snatch some chick? Name's Victoria. Dom is gonna call you, tell you how to find her. She's in hiding somewhere. You got that? That's a lot of hassle for one chick. She must be special. I need to bring my boys. That means double my fee. Take Lenny with you. He can bring her back when you find her. Lenny, limp dick? Trip on my fee. Sorry, the kid's a dipshit. 25. 39. 26. 37. 30. 35. Deal. Take it on it. Come give the man a line.
Come on, limp dick. Limp dick Lenny. Shut up, Wade! Wade. No? I like good old Wade, I really do. Son of a bitch makes my skin crawl. Oh, that's probably why I like him. Hvor fanden da. Godt lide, hvordan de har præcis det samme tøj på. Business partner Tom Osman, owner of the Vixen Club over on Bristol Street. This prank is bad. Oh, okay. By my standards, I mean, clever and really connected, and it's only a matter of time before he tracks down your girl at the orphanage. How do you know about that? Hey, Chicago knows, I know. Tom ain't all that different. Send me his picture. Got it. Part 1, Hunter and Hunted. Safest route to the Vixen Club should be through the tunnels next to the Roxy. Good luck, Holmes. Tak for tippet. Så ja, vi bliver desværre nødt til at holde her, men vi vender tilbage næste gang med den her mission her. Efter der blev forklaret så meget om den her mission og detaljerne, så fandt jeg så ud af, at jeg nok bare skulle have stoppet før cutscene. Men ja, det finder jeg nok ud af i redigeringen. Så vi skal mange tak, fordi I så med. Hitman er mega awesome, og det er I også. Hvis I vil, så kan I støtte den her video, eller de andre Hitman-videoer, I lige har set, med at give en like, eller en kommentar, eller en kombination. Det er meget værdsat, men det er aldrig krævet af jer. I er awesome, bare fordi I ser med. Så tak, fordi I så med. Og vi ses næste gang med mere Hitman Absolution.